er du voksen? Ja, det styrer reglerne. Jeg hører jer alle sammen efter. Prøv lige at høre, hvad... Jeg kommer lige til reglerne. Vi spiller 3 minutter på omgang. Okay? Vi skubber ikke til hinanden, vi tager kun ud efter bolden. Og mand der når, hvis han giver dig en tunnel, og den der når først at røre den, hvis han rører den først, så gælder den ikke. Hvis du rører den først, så gælder den. Og hvis du laver tunneller, og den ryger ind i målet, så er der bare mål. Og må ikke score bandemål, dreng. Husk det, det er vigtigt. Bandemål må ikke score. Okay? Gå i gang eller hvad? Første gang? Så du spiller ikke de 3? Nej, spiller 3 minutter. Okay. Nå ja, folk begynder at ryste og sådan noget. Tid. Eller net, og så må du komme til net. Det skal nok tage tid. Ja, tid mere. Har du tid mere? Yes. Så vigtigt, du laver bare en mål. Vi skal ind og bare måle. Er I klar? 3, 2, 1. Ej! Tid meget, Anders. Ja, ja. Det er faktisk rigtigt. Det er noget, det er noget, Richie. Jeg skal så glad. Så er det tunnel. Tunnel som nok er, brother. Det kan være bare, man skal fisk på. Hvem han er sikker på det? Og så bare der er ikke noget æg. Der er ikke noget, der hedder æg. Ej, spændende. Der er frisbak der. Var det ikke 3-0? Nej. Det var 3 minutter, men det var lidt... Der var mål, jeg skulle 3-0. Ja, der var mål. Hvor mange spiller vi til? Vi spiller 3 minutter. 3 minutter. 3 minutter. Så betyder målene betyder ikke noget. I sidste ende, så gør det jo. Hvis ingen af jer laver tunnel... Hvis ingen... Det sagde jeg også, vi så Oh my god. Men hvis han laver tunnel på det, Så er jeg så færdig. gør det. Ja, ja. Men nu har bolden spidt siden, vi vil slappe af. Dribble lidt dans. Nu er det breakdance. Ja, ja. Så noget der. Nice. Hvor træk lidt. Ja, ja. Kom back. Hvad siger tiden? Det står 3-1. Allen, du må ham. Jeg er sulten. Du sparker bare bolden ud der. Ja, så er det bare mod. Det er ham, der skal. Gratis soler. Jeg har også Mohammed. Hvem er Mohammed? Hvem er Mohammed? Hvem er Mohammed? Mohammed. Er det dig? Er du Mohammed? Du skal møde, hvor er han der? Halv minut tilbage, dreng. Halv minut. Sig lige, der er 10 sekunder tilbage. Ja. 9, 8, 7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hvem skal jeg med? Godt spillet. Oh my god. Vi er færdige. Nabil! Nabil!